God aften og velkommen til 22-nyhederne. Vores første indslag i aften omhandler Annette Olsen fra Skive, som jo er meget berømt for sine berømte fjeser. Her har vi et eksempel på nogle af Annettes fjeser. Jeg vil prøve at tage kontakt til Annette Olsen. Jeg ringer hende lige op. Nå, der er desværre optaget igen. Vi har ringet hende 7 gange i eftermiddag. Der har været optaget alle gangene. Så vi tager ud og besøger hende. Ja, jeg har nu langt om længe fundet frem til Annette Olsen på Tunevej. Og Annette har jeg siddende her i sofaen ved siden af mig. Og Annette, hvad er så for et fjes, du har udviklet? Thomas, det ved du da. Det er da dobbeltfjæset. Du har været med til at udvikle det. Dobbeltfjeset? Dobbeltfjæset. Nå, hvad er det for et fjes? Jamen, det er vores to. Det er os to. Det er dobbelt fødselsdagsfjæset. Værsgo. God aften og velkommen til 22. Nej. Ja, jeg har nu langt om længe fundet frem til Annette på Tunevej. Ej, jeg optager det. Så prøv at se et eller andet. Og det kan være, hvis du fokuserer med den. Nej, stop lidt.